Har de hatt med noe? Har de hatt med utstyr? Ja, det har de.
Thank you.
Hey!
Thank you.
Saker som jeg aldrig har spillet på før. Karen Wolf pepperkake for eksempel. Man kan også kjøpe den i Danmark, jeg har ikke spillet på den før. Og andre saker også. Norske sten. En ting fra en stol, tror jeg. Finder man en lille pinde, så kan man gøre musik. Så kan man gøre sit helt eget private tromsæt. Og når I kommer herop, så kan I gøre musik hele kvælden og natten for forældrene jeres. Ja. Så bliver de så glade. Tro mig, det er rigtigt. Ja. Tak for i dag. Thank you.